Det kunne kun have været en AI. Det kan umuligt have været noget andet. Det, lad os se her. Har jeg noget godt? Wow. Guten højde løjde, og velkommen tilbage til kanalen. Det er Tobias her. Jeg er i gang med noget. Ja, noget Fortnite endelig. Jeg tror, de har hørt mig. Jeg har efterspurgt en sæson 2 her. I chapter 2. Og der kom den. Jeg er selvfølgelig for at spille lidt. Jeg er allerede noget langt. Jeg er nok ikke noget længere end nogen af jer. Men der er måske nogen, der er længere end mig. Det ved jeg ikke. Men jeg er oppe på en level 29 her. Og vi har en... Jeg har faktisk ikke noget lige øjeblik. Jeg har fået Battle Pass, jeg ved det godt. Og lige øjeblikket, der har jeg ikke noget på en challenge table. Jeg har fået gennemført mange af challenges lige øjeblikket. Men jeg ved, jeg har i hvert fald en challenge nu. Jeg skal lande 100 gange i Salt Springs. Det er sådan en lille gemme challenge, der åbenbart lige sådan, ikke lige dukker op sådan, men det er sådan en ekstra challenge, der ligger der, som jeg kan gøre. Jeg tror, jeg lander 4 gange indtil videre. Jeg tror ikke, jeg når op på 100 gange her i den her video, men lad os bare komme i gang. Jeg tager selvfølgelig en solo. Det går nok hurtigere. Fordi dør jeg i med det samme, når jeg lander, jamen så kan jeg altid stoppe op for at kende så hurtigt som muligt. Så vi tager lige en solo her. Godt så, så er vi her, og vi er ved at være over Salty Springs her, så er vi er bare i gang her, og så begynder, jamen vi hopper bare. Hånd er bare. Men som nogen af jer nok så, jamen så fik jeg jo min første solo win nogensinde. Og nogen vil nok sige, hold da kæft, man, har du ikke før, er det først her sammen for vundet nu her? Ja, det har jeg. Ellers har det kun været duos eller squads, jeg har vundet. Jeg har altid været sådan lige ved næsten, jeg ved, tæt på. Med de her solo wins i Fortnite. Men lad os se her, nu har jeg i hvert fald landet en gang mere her. Hop, der var en kiste. Hotty bop, de body bop, det hotty. Lad os komme ned med det samme. Ingen gang se, at vi overlever særlig længe. Ja, en god shotgun, den er bedre end ingen shotgun. Jeg vil lige til at starte med. Jeg vil lukke døren. Det trækker. Som I ved, det er det, vi altid plejer at sige på kanalen. Man skal huske at lukke døren, for det trækker. Og så lad os lige så. Vi skal lige have rodet rundt på den her. Vi skal den der, og så kommer den der. Ja, det ser fint ud. Der er lige noget mere ammunition, det kan vi altid bruge. De skyder vist på hinanden. Der var ikke noget der. Hvad er der? Altså ikke bare det, vi løber. Det tror jeg også nok lige, det var. Vi kan tage en tur heroppe nordpå. Der er selvfølgelig også en... der er selvfølgelig en sløb. Ja. En sløb. Det er det jo. Det er det, den hedder. Tobias, det er bare flot. Der er en sløb. Lastvogn. Så kan vi måske nå at få det. Vi kan selvfølgelig ikke blive nakket bagfra nu her. Det må aldrig. Med mit held. Men som sagt, der var nogen, der så, at jeg fik jo min første solo win her forleden. Og det skete simpelthen bare tilfældigt, at jeg... Ja, jeg spillede simpelthen bare en aften, bare for skæg skyld, bare... For at prøve at se, hvad det egentlig det her det hele gik ud på med sæsonen her. Og chapteret og det hele. Og bum bum bum, jamen så var den der sgu. Det er simpelthen solo win. Jeg ved ikke, om man kan sige, at det var overline. Det synes jeg ikke, det var. Men i hvert fald, det skete, og det er jeg utroligt stolt over. Jeg kan det stadigvæk, vil jeg så sige. At få solo win mere, jo. Man kan ikke få nok af dem. Åh, nej, så kan vi også skifte noget ud her. Åh, nej, skal vi lige prøve at se, om der er noget inde i Placentes pakkes. Så vi tager lige en løbetur her.
Godt, at vi nåede til planeten Park uden at blive dræbt. Det var fantastisk. Det var fedt. Det er jo lige nede, det er lige efter bogen, som man siger, eller noget. Der er stadig nogen skyder efter os. Fantastisk. Er noget der? Nej. Og var en kiste? Yikes, man. Yikes, det er overlevet. Vores første kill i kampen. Måske også sidste, det ved man aldrig. Ja. Prøv lige at se ham her. Okay. Oh, hvis der er allerede været en. Okay. Ja. Så prøver vi her. Hakker vi bare igennem her, sådan der, bum bum bum. Thank you so much. Der var sådan en kit op. Shotgun, den jeg har lige nu. Prøv at se her, hakker vi lige igennem her på bum. Okay. Og mere. Deroppe. Skal vi se, om vi kan hakke os bare herovre til. Så han kommer tilbage igen.
vil godt have op ad den. Det gør det lidt sjovere. Det er meget sjovere. Ja, der er en banan-guy der. Det var utroligt, jeg kan ikke ramme ham. Han kan ramme mig. Med en heavy assault rifle. God, man. God damn. Vi tager bare en omgang til. Godt, så er vi tilbage igen her, og vi prøver stadig at lande i Salty Springs. Det er jo sådan lidt, at jeg har det her med, at vi skal lande der 100 gange. Så lad os bare hoppe ud i det. Det er der igen for. Det er, jeg ved godt, det kan være suicide, indtil videre. Igen, som jeg siger, jeg tror ikke, jeg når at lande 100 gange i den her video her. Så skal det virkelig være sådan noget, jeg bare lander der, og så splat. Lander der, splat. Det kunne faktisk være en meget god, sjov kompilation af en video. Hvor jeg bare lander, splat, dø, lander, splat, dø, lander, splat, dø, lander, splat, dø, lander, splat, dø. Det er også at gøre sit bedste, ikke? Altså, det kunne være, hvis jeg nu får en... Ikke fordi jeg siger, at jeg får det, det gør jeg højst sandsynligt, ikke? Victory Royale, men altså... Jamen, så er det jo cool nok. Så har jeg også prøvet det på computeren. Det kan jo være cool nok. For jeg har prøvet det på Playstation eller computeren. Det er det fede af, når man har en Epic-konto, som både er tilkoblet til ens, kan man sige, både computer og Playstation. Så har man som sagt muligheden for... Og kunne både spille den samme konto på den ene eller på den anden måde, ikke? Oh, mother. Og det lykkedes ikke den her gang. Vi prøver igen. Og endnu en gang, der er vi tilbage igen her i på Fortnite. Blablabla. Lad os se her, hvordan flyver vi. Flyver skide dårligt, undskyld, jeg siger det. I forhold til det, jeg skal, men vi springer bare ud i det. Jeg skal jo lande der 100 gange. Og indtil videre har jeg landet der 7 gange, så det vil sige, at der er pænt mange gange at tage sig af endnu. Og det er bare en local challenges. Og jeg ved ikke lige, det er bare en, der bare sådan er dukket op. Det er ikke en, jeg lige sådan kan se nogen steder ud over herinde, som selvfølgelig. Så vi prøver at se, om vi kan lande bare nogenlunde et eller andet sted, og så få fat i et eller andet okay våben. Men jeg er nok ikke den eneste, der skal lande der 100 gange, tror jeg. Ha, jeg fik jeg til at tro, at jeg skal døre mig. Jo. Det var vildt. Lad os se. Vi ved, at der er en kiste her, så den er... Drik. Kvinde, drik. Drik, som du aldrig har drukket før. Kom så. Kom så, kom så. Den. Du. Peeping Toms, som jeg kalder dem. Ah, der. Ikke en skid ammunition, men lad os gå ud i det. Der.
Det der, det kunne kun have været en AI. Det kan umuligt have været noget andet. Det, lad os se her. Har jeg noget godt? Wow. Det er irriterende, hvorfor skulle du op så skyde på mig? Åh, oh, det var heldigt, det der. Ja, åh, oh, mamma. Det var så knap så heldigt. Ej, okay. Jeps, vi er tilbage igen her. Det var salty. Hold op, det bliver man død her 8 gange indtil ud af det her. Det går ikke. Ja. Det bliver en lang video, hvis jeg skal lande der 100 gange, mine damer og herrer. Nu se, der er i hvert fald... okay. Himlen er fyldt med... med folk. Kom nu. En noget. En mere noget. Wow. Aha. Mine damer og herrer. Det er meget godt run, det her. Skal det okay? Det kunne være meget værre. Jeg kunne allerede være død nu. Men selvfølgelig med det der hul i væggen, så er jeg død lige om 2 sekunder. Hurra. Okay, skal man køre dobbelt shotgun? Kan man jo egentlig godt. Så har man 8 der, og bum 8 der. Vi bytter den der ud. Vi kan bare bytte den der ud med den der og den der. Så lige få lov til at bruge tid på at gøre det her. Det der, det der, sådan der. Det er så irriterende, det der. Godt så. Det var ret vildt. Det var ret intens, det der, synes jeg. Se, der er i hvert fald en ammunition der, forhåbentlig. Ammunitionskæft. Bedre end ingenting i hvert fald. Den er bedre end ingenting. Hey. Ej, okay. Det var næsten ondt. We'll be right back.
Oh ja. Stein, come to Stein, come to Stein. Okay, tredjepladsen. Skidt. Og så, jamen, med den her øv, tredjeplads, med sådan der øv, jeg blev sgu, det var da også en satsning, jeg kunne selvfølgelig bare bygget, kunne jeg selvfølgelig bare have gjort, men det tænker jeg ikke lige helt over lige der i det tidsrum. Men som sagt, jeg håber, I synes, at de her videoer, jeg nu smider op en gang imellem her på kanalen lige i øjeblikket, der bliver de kun lige smækket op, jeg tror, det bliver en anden eller hver tredje dag, de ryger op her på kanalen. Det er simpelthen på grund af, at jeg er i gang med noget både eksamen og nogle eksamensopgaver. Det vil sige, at jeg har ikke den store tid til lige at kunne sidde og optage hele tiden. Ikke fordi jeg gør det hele tiden, men jeg har jo nogle dage, hvor jeg har mulighed, hvor jeg ellers har mulighed for til at kunne sige, jamen her hele den her formiddag, der optager for eksempel en række videoer. Det har jeg ikke så meget mulighed for lige i øjeblikket, da jeg er simpelthen eksamen, og det er eksamensopgaver og en bacheloropgave, der lige skal tage sig af. Og det må man selvfølgelig forstå, hvis man nu selv er i en uddannelsessituation, ligesom jeg er.
jamen så er der selvfølgelig uddannelsen, der lige kommer først. Men selvfølgelig en gang imellem, så får man lige lidt tid og mulighed for, at man kan sidde og spille. Og det havde jeg lige her, for eksempel lige at kunne sidde og vise lidt det her Fortnite, som jeg nu også har gang i. Men med det, der vil jeg håbe, at I gider at følge med derude, så husk at trykke på en stor fed like-knap. Og når I har gjort det, eller hvis I ikke har gjort det, hvis I trykker på dislike-knap, så meget gerne skriver for. Og så kan I så trykke på subscribe-knappen, det er så abonnere på her på kanalen, så får I selvfølgelig det nyeste og nyeste. Eller ikke det nyeste, men i hvert fald nyeste fra min side af. Og samtidig med den her med notifikationsklokken dernede, kan I også trykke på, så får I nemlig at vide lige snart, der kommer en ny video op her på kanalen. Og med det, der kan jeg kun sige, at vi ses derude, vi ses i fremtiden, og vi ses i næste video. Det bliver rigtig fedt.